For helvede. Ja. Ja. Det var stadig ikke meget af den hang i. Det var sgu heldigt, fik den op. Så Usman, så går vi til. Har du fisk, Usman? Ja. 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 Måske det er rigtig godt her til aften. Ja. Ej, den hænger her. For helvede, Henrik. Au. Hvad så, Usman? Så! Nu har vi sgu fundet dem. Oj. To. Har du to? Ja. Ja, fine torsk. Det tror jeg også, jeg har. Tak for det. Den fandt stor, den her ud. Det er det. Og den hænger godt i. Prøv at se en torsk. Ja, det er det. Det er lidt en, den her. Det er en lidt. Det er vel bare. Det er til panden. Rolig, Tos. Rolig, Tos. Det er sgu noget andet, den er så ud. Hvor bliver det makrelpil? Det er kun din makrelpil. Ja, det er godt. Ind med. Ind med. Ja, det der. Fanger Maja i dag.
mig.